Madsen. Fint bold ind i sokkerne på Niamara. Tur til Villadsen. Så kommer den ind foran, og det bliver giftigt, det der løs bold, som han dykker ned i Theo Sander. Han fint bold, der bliver slået der. Og pludselig friløber til Villadsen, der sparker forbi. Det ender med at være godt skifte fra den ene bak til den anden. Frese til Villadsen. Villadsen med venstre, det er vidunderligt lagt afsted. Af Villadsen, der sidst, for der fik FC Midtjylland udlignet på det her bizarre straffespark. 11 minutter ind i tillægstiden. Siger farvel til Santos. Udmærket indlæg. Villadsen! Og Nygren! Nygren igen, og det sidste lykkes det! Ja. Sådan er det. Det var i hvert fald dårligt sparket. Ja, det var det. Nej, det var en misforståelse, jeg er ret sikker på, men det der generer mig mere, det er de der afleveringer, som om man siger, på det her niveau, der skal det ligge i løbet på medspillere. Ja, det var en misforståelse. Det der, det er et godt løb. Apropos, Villadsen stadigvæk kommer vi sektor til. Vi satte den lige. For FC København her, hvor Darami kommer afsted og udfordrer Villadsen. Det er super godt defensivt spil af Villadsen. Ja, det er højt niveau, det der. Ikke lige det der, men i hvert fald den en mod en, han har mod Darami. Christian Sørensen. Villadsen, så nu er der nogen at sigte efter i feltet. Den går hele vejen over til Svensson. Tværbold fra Svensson. Det er godt lavet. Der er udlignet. Ja, det her topopgør, vi glæder os tøst. Ja, alle glæder sig. Og det starter. Lytter torden her i Nordsjælland. Villadsen, der lægger den her. Måske skår igen. Der bliver det 12 sekunder. Normalvis. Nu skår op her. Randers FC. Villadsen leger med hylden. Kommer sikkert igennem det. Han får frisparket. Og det var Villadsen fra distancen for videre til at skyde. Det gør han også, og det er et godt hug. Der er han på plads derinde, Karlgren. Ja, nu kender vi Karlgren igen. Godt løb af Villadsen. Med det her, der er højt høj, klasse Villadsen. Tør det væk, er der vand. Med op i feltet. Rose Villadsen vil gerne have den af Antman. Den der, den er godt taget med af Oliver Rose Villadsen. Paulinho efter ham, og der ja, så nummer to ting her, det er jo så, at når de har spillet den frem her, Nordsjælland for de lange, her kommer Villadsen her ud til Mads Christian Hansen. Det er også ud mod Sjælvik, der bliver spillet her. Åh, ja. Fræk nedtagning. Super arbejde af Villadsen, og så kommer de igen Nordsjælland pumpende frem. Virkelig, virkelig flot ud. Et af de højeste offensive topniveauer, vi havde i Superligaen sidste sæson. Vi så det bare alt for sjældent. Og en ny fejlaflevering, hvor Villadsen kommer imellem. Han er altså hurtigt højt ude i den såkaldte fase 1. Det er jo flot. Og Villadsen trykker på speederen, indlæg i retning af Nomar, og der kommer han igen! Målscoren! Det er så fedt. Ups. Og det er Villadsen. Der er på højt! Se til Nordsjælland op til næsten 2-0-scoring. Dobbelt chance tæt under mål.